Godmorgen og rigtig hjert. velkommen her til dagens udsendelse. Det sker indimellem på vores website, webshop, at vi skal slette et eller andet. Det kan være et indlæg, det kan være en gammel blog, der skal fjernes, det kan være en landing page, vi ikke længere skal bruge. Det kan være nogle produkter, som ganske enkelt ikke er noget, vi kommer til at sælge i vores webshop mere. Når vi gør det, så skal vi være meget opmærksom på, hvordan vi gør det. For det her med bare at gå ind og slette et produkt eller en side, og så bare lade det være ved det, det er faktisk en af de fejl, som jeg ser, at der er rigtig mange mennesker, der gør, og det er rigtig, rigtig ærgerligt. Der er flere årsager til det. Jeg tænker lige, at vi hopper over på tavlen en gang, så vil de kort forklare sådan skematisk, hvorfor du ikke bare skal slette dine ting, hvorfor de skal det, der hedder redirectes, nemlig med en redirect, der hedder 301. 301 redirecten er en redirect, der fortæller alle søgemaskiner i hele verden, det er en standard, at den side, som det var, at den har en URL på, altså den kommer ind på en given side, en given produktside, en given landing page, hvad det nu kan være, et indlæg, blog, hvad det nu er slettet, den er der ikke længere. Den er blevet flyttet permanent til en anden side. Og det er der faktisk en rigtig god grund til at gøre, at hver eneste gang man sletter et produkt, en blog eller en landing page, eller hvad det nu er, man sletter sin webshop, lede trafikken hen til den side, som den skal ramme i stedet for. Fordi ofte er det sådan, at vi kan flytte trafikken med fordel. Lad os lige prøve at hoppe over på tavlen i gang, så skal jeg prøve at vise, hvad det er, jeg mener med det her redirect. Det som, øh, det, som der er humlen i alt det her, det er jo, at øh, vi laver rigtig mange øvelser på vores websites og webshops, for at få folk til at finde vores side. Og det er sådan lidt ærgerligt, at vi nu bare lave en meget simpel side her. Vi har en forside oppe i toppen, vi har måske her en øh, kategori B, og vi har her en kategori A. Og under den hernede, der ligger der så nogle produkter. Og øh, nu er det sådan her meget simpelt her, vi har tre produkter i den her webshop. Nu kommer der et fjerde produkt, og det er jo selvfølgelig i den samme kategori, nemlig A-kategorien. Det er selvfølgelig, fordi lige om lidt så sletter vi det, de produkter her. Det der så er, nu hygger vi os rigtig meget med den her webshop, vi arbejder med den. Vi laver nogle delinger på alle mulige ting, og vi får sådan en lyst til at dele det her produkt her. Lige præcis det produkt her, det tænker vi, det er faktisk noget folk, de synes er meget fedt. Det sælger vi rigtig meget af. Så det vi gør her, det er, at vi deler det måske på Facebook. Vi deler det måske på Skriv bare tt som TikTok. Det kan være, at jeg lægger en TikTok-video med et link i. Det kan være, at der ligger noget Instagram. Det kan være, at vi sågar sender det ud i et nyhedsbrev, noget med en e-mail. Og det kan da også godt være, at vi er så heldige, at, og det håber jeg selvfølgelig, vi er, at Google også fanger det her. At Google fanger det, og måske Bing også fanger det. Og lige pludselig, så er der her en masse indgående links til lige præcis det produkt her. Nu sker der så det, at det er et super godt produkt. Vi sælger rigtig meget af det. Vi sælger faktisk så meget af det, så vi løber tør. Vores leverandør kan ikke længere skaffe det, og det er udgået. Så det vi gør, det er, at vi sletter produktet. Nu findes det ikke længere. Det der så sker, det er, lad os nu sige, at der kommer en forbruger ind den her vej og øh, kigger på Facebook, opslag, gammelt opslag, det kan man godt finde ind på siden, eller det dukker op på en eller anden årsag, noget, men en ven har kommenteret, eller et eller andet, Jamen, så trykker man på linket, så ryger man ind på en side, hvor der står, siden findes ikke. At man får det, der hedder en 400-fejl, en, en 401-fejl. Det skal vi ikke have. Vi skal ikke have de der fejl. Vi kommer ind på en side, hvor vi ved, at siden ikke findes. Det er noget rigtig råd. Og det er der mange grunde til. Men først, så kan man sige, jamen, det er jo lidt spild af trafik. Vi har fået en kunde ind. mulig kunde ind, som ikke vil have det. Der ligger måske en e-mail, man klikker i. Man kommer ind på ingenting. Og det, det er det hele taget rigtig, rigtig dumt. Google kan ikke længere finde siden. Google ryger ind. Google er sådan lidt mere tilgivende, end de har været før. De er godt klar over, at man kan ikke blive med at opdatere alt det her. En og har man rigtig mange af dem, så er det er selvfølgelig en opgave, men det er ikke sådan, at du bliver straffet af det. Men det er rigtig ærgerligt, fordi du får alligevel noget trafik, og når Google skal til at finde en, et andet produkt eller en anden side og pege det op på, i stedet for bare at slette det her link. Nu kan det jo være, at det produkt her, Lad os bare lege, at det er en langere med t-shirt at øh, nu har du simpelthen ikke flere af dem her for den her producent, og nu har du slettet produktet. Og så sker der jo heldigvis det, heldigvis for dig, at der dukker et nyt produkt op fra en anden leverandør, som har cirka de samme egenskaber, men det er ikke præcis det samme produkt, så du sletter produktet og opretter et nyt. Så skal du gøre det, at du laver det, der hedder en 301 redirect, og det betyder sådan set i sådan kan vi sige Teosprog eller sådan i computersprog, at nu har du flyttet det her produkt fra den her UL, altså fra den landingpage, den landingUL den havde før, over til det her produkt. Så det vil sige, hvis Google kommer ind forbi, <coughs> så skal den ikke længere kigge på den her side, så skal den kigge på den her side. Og de her 301, -er, de er altså med til at få folk til at finde det rigtige. Nu kan det også være, at du står i en anden situation, du tænker, at nah, det her produkt det er udsolgt, jeg får det aldrig tilbage igen. Nu leger vi bare, at det er t-shirts, vi holder fast i den her gang. Og øhm, det er også meget fint. Du får ikke nogen supplerende produkter ind. Så er det altså noget med, at du lige laver en 301 op til din landing page, fordi alt andet lige, så er det sådan, at folk der har klikket, eller fundet, eller gjort noget for at komme ind på, den her, på det her produkt, den her t-shirt hernede, som du ikke har mere på dit site. Jamen, så er det bedre at vise dem hele udvalget af alle dine t-shirts på din kategoriside, end at vise dem en fejlside. Og det er altså med til at øge din, øh, din salg i din webshop. Det er en ting, det giver sig selv, og det er også noget, som er med til at øge din ranking, fordi Google kan meget nemmere ved at finde rundt på dit site, når du redirecter folk. Jeg får tit spørgsmålet, jamen, øh, hvor lang tid skal jeg holde de her redirects? Hvornår, altså, hvornår, hvornår kan jeg slette dem? Øh, I princippet er det ligegyldigt. Slet dem aldrig. De ligger bare i en tabel på din, øh, på din webshop, og de fylder faktisk ingenting. Man kan blive overrasket over, hvis man tager sådan en ting som e-mail, hvor lang tid tilbage folk de kan finde en gammel mail og trykke på den igen for at købe et produkt, de har været rigtig glade for. For eksempel, jamen, så er det bedre, at de kommer ind på en side, hvor de kan se hele udvalget i kategorien, end de kommer ind på en side, hvor der står, siden findes ikke mere, og de får en fejlside. Så lad de der tre og en redirects ligge, når du først har lavet dem, så bare lad dem være. Slet dem aldrig. Lad os lige prøve at gå over og tage et helt konkret eksempel og se på, hvordan man kan gøre det her. Det her case her, den case, der kommer med her, det er lavet i WooCommerce, men det er principielt det samme i alle webshops, når man skal arbejde med, eller websites, når man skal arbejde med. Lad os prøve at kigge på det en gang. Det er som, øh, øh, det var da frygteligt. Kender de det der, man får sådan en tusse i halsen, altså? Det er bedre at have en tusse i pungen, end at have den i halsen. Pjat, nå, det kan være, det, det de er jo også ved at blive afskaffet. 1000 kroner sader, altså. Nå, lad os prøve at kigge på det en gang. Jeg har lavet en lille fungeret case her. Vi skal prøve at slette en blok og så skal vi redirecten til den nye side. Lad os prøve at se på den gang. Det, som med der her jeg har lavet en testside, her er en testside, hedder den så, og øh, testsiden det er jo stadig forkert, det er ligegyldigt. Og herover der har vi så den rigtige testside. Og øh, jeg skal simpelthen have slettet den her. Det, jeg så gør her, det er, at jeg går herop, og så kopierer jeg hele min URL. Jeg kopierer det hele, eller jeg kan nøjes med at kopiere det der efter mit punkt som dk. Hvis jeg kopierer den del der, så inde i WooCommerce, man kan sige, at det her med Redirect, det kan være, at du ikke lige sidder i WooCommerce, det kan være, at du sidder i noget andet system, men principperne ved det er de samme. Så hvis du ikke lige sidder med WooCommerce, så er det altså faktisk den samme måde, du gør det på i rigtig, rigtig mange forskellige systemer. Der er også en mulighed for, hvis man vælger at købe Yoast, at man simpelthen bare, altså Yoast til, øh, til WooCommerce, øh, WooCommerce WordPress, hvorfor siger jeg WooCommerce? Det er jo WordPress, men nu er det, nu er det WooCommerce site, det vil sige WooCommerce ligger oven i WordPress her. Bla bla bla. Lang historie. nok det. Det der er i det, det er, hvis du har når du køber den uh, pro udgave. og du sletter en side, så kommer den faktisk op med et forslag, og siger, skal den her ikke lige så eller skal den over til en 404 fejl? Den skal selvfølgelig ikke over til en 404 fejl. Det har vi ikke lyst til, og så kan du skrive linket der. Men nu leger vi lige, at vi ikke har Joost uh, professionel uh, pakken liggende på site her, så nu skal vi gøre noget andet. Der er masser af forskellige plugins derude. Du skal bare lede efter noget, der hedder Redirect. Det her det hedder Redirection, og det er jo til at have med at gøre, den ligger under det, der hedder Værktøj Redirection. Klikker jeg på den gang, og øhm, så gør jeg simpelthen bare det, redirections Redirection, trykker jeg her på Add New, så kan jeg her trykke på den der. Nu har jeg sat ind Source URL'en, altså det der, hvor trafikken kommer fra. Nu skal den sendes et sted hen, og øhm, der har vi selvfølgelig skal sende hen det til vores rigtige testtid. Nu gør vi det, vi lige kopierer test heroppe i toppen, og så sætter vi, hvor skal den hen? Målet target, det er den der. Og det er en redirection, det er det. Det er ikke en modificeret post. En modificeret en post, eller modifi en, en ændret en, er noget, der hedder en 302. Og den skal vi ikke bruge. Vi bruger altid en 301, når vi sletter, for den er ikke modificeret. Den er, den er slettet, så vi peger folk over på en ny side. Øhm, jeg siger her redirect, og så trykker jeg her på add redirect, og så dukker den op hernede under. Og der kan man se, hvis man nu kommer ind på den, der hedder test, test her en en testsiden, den skal sig over på test. Hvis jeg nu rammer den side her udefra, vi kan prøve at opdatere siden en gang, så sker der det, at jeg ryger over på den rigtige testside, det vil sige den side herover nu, og nu kan, jeg så, nu kan jeg så slette min gamle side, jeg går ind i indlæg her, så kan jeg lige prøve at, slette siden herinde fra, hvad der så sker, hvis man har Joost betalpakken på, på sejtet her. Det er jo så den, der ligger her. Nu trykker jeg simpelthen bare her på papirku, og det betyder, at den ryger over i papirkurven, så den er selvfølgelig slettet. Sådan der, og her har vi så den her Yoast Premium opdaget, at du flytter indlæg til papirkorn. Du kan enten redirecte den til en anden side, eller lade den sende til en 4.0.10 med slettet indhold header. Jeg gør selvfølgelig bare det, at jeg er ligeglad, for jeg har allerede lavet en 401, eller forhindret en 401 side, så jeg behøver ikke råd med det der, eller så går jeg her og trykke på redirect til en anden side, og så går jeg her og mit, uh, mit link ind. Det er måden at gøre det på. Det er altså relativt øh, simpelt at gøre, og det er bare super vigtigt at få det gjort. Det er med til at øge kvaliteten af dit site. Det er bedre end folk, de kommer ind på sådan en side. Find en side. Det er mega nederen. Det er meget bedre at ramme ind på noget som er relevant i forhold til det, som brugeren har søgt på, klikket på, har fundet på et søgemaskine, klikket på gammel link, eller hvor det nu er kommet fra. Jeg håber, du har bruge dagens tip her til noget. Har du et spørgsmål til det, så er du hjertelig velkommen som altid til lige at droppe din kommentar under videoen her. Så jeg vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig, så hurtigt som jeg ud kan. Synes du at videoen for god, du gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop frem, så er du velkommen til lige at stikke videoen et like. Tryk på abonner, ram klokken, så ses vi igen i fremtiden, og så kommer der før lige et par videoer. Så du vil få det. Se på. Glæder mig til at vi ses. Ha' det godt så længe. Hej.